Jeg kom hertil uden forventninger. Faktisk vidste jeg ikke rigtig, hvad kurset gik ud på. Men jeg vidste, jeg skulle det. Og det, der er sket, det er, at jeg har fået en dyb indre fred, og jeg kan rumme mig selv. Det er ligesom, jeg kan være inde i min krop, og jeg kan fylde den ud fuldstændig. Og jeg har grinet meget, og jeg har ledet meget, og jeg har grædt meget, og jeg har det fantastisk. Jeg kom her fuldstændig stresset, kastet ind fra en travl hverdag, og havde ikke gjort mig nogen forventninger eller forhåbninger om, hvad det skulle, men havde det som om, at det her det skulle være redning til, at jeg kunne finde ind i mig selv igen. Og det må jeg sige, det har jeg gjort. Det har været fantastisk. Jeg har fået en forløsning og en ro og en masse, som jeg kan tage med hjem og arbejde videre med. Hej, jeg hedder Gitte. Jeg kom på Fredriks kurs, fordi jeg følte mig træt, og først, jeg bare vidste, at jeg kørte, jeg vidste, hvad jeg ville, men jeg havde bare ikke energi. Og nu har jeg oplevet, at den der meget utrolig dybe fred og glæde, og det er også den der stress, jeg har følt, den er helt væk. Det er bare, at jeg føler mig som et lille barn. Jeg kan bare gå og lege og lave, hvad jeg har lyst til. Og den store ansvar, som jeg har, den byrde, som jeg har haft, før at nu skal jeg gøre det og dit, og de store krav, jeg har haft for mig selv, det er bare helt væk. Nu jeg ved, hvordan jeg kan takle de udfordringer, hvis jeg har, og jeg ser verden med helt andre øjne. Og også forhold med de andre mennesker, kan bare føle, at jeg har helt anden indstilling til dem, eller relation. Så det var, jeg har det lidt underligt. Jeg hedder Pia, og jeg vil bare sige, at det har været et fantastisk dejligt kursus, og alle kan være med.